Hej, jeg er Benny One. Velkommen til en vlog. Vi sidder sammen med Gexy Boeing. Hallo. Og vi skal... Sidder vi tårer godt over? Hej, det er jo sådan noget, når man får langt hår, så skal man jo sætte der muligt. Sådan... Hvorfor hænder du sgu? Er der grønt? Du ved, det er pisse lige meget, ikke? Ja, ja. Vi skal hjem til Gexy og... Hvad er det egentlig det? Vi skal til Gexy og hygge lidt, så... Skal vi nok livestream eller et eller andet, der finder vi ud af. Åh, så går der meget sol. Pizza. Vi skal pizza. Så er vi hos Gexy Boeing. Jeg prøver at se, at vi skal lige have... Det er så Gexy strømforsyning, jeg låner, så vi skal lige... Der er lige lidt støv der og sådan noget der. Lige her. Så skal vi lige... skal lige have... Look at my, my thing, you know? Så du yeah. Brasser der? Yeah. Yeah. Ej, der kommer sådan en snask ud. No, I don't. Fordi... No, it's just water. It's just condensate water. Condensate. Condensate. Skal vi ikke starte? Du er ikke en skid. Så kan vi fortælle om lidt mindst. Ja, det går. Vi kan godt se, at der er meget støv og sådan noget. Får bare lige pause imens. Sådan der, Benji. Så bliver du lige støvet af inde på computeren, og så gik så stille lort af computeren. Og så er det gerne med teste. Vi skal lige til at bestille noget pizza der, ikke? Skal vi lige have adresse med der, ikke? Skal vi se, hvad vi har bestilt der? Hvad har vi bestilt? Hvad har du bestilt? En vis... Og jeg har bestilt sådan... Tyson, deep russle, bitchy. Kom nu altså. Hold kæft, man. Langsomt at starte. Så spiller Godus. Godus, hold da op på det Godus. Det er meget fedt. Det minder meget om det gamle spil. Hvis der er nogen af jer old school gamers, så kender Populous. Pøpløs? Jeg kan ikke huske, hvordan man udtalte det. Og Gex sidder bare en faggot, der sidder og spiller... og har Facebook og Skype på den anden side der. Unlimited graphics! Vi venter på pizza stadig, det er bare sgu ikke det. Men så sidder vi bare her, så trækker bare land. Gameplay. Trækker jeg land her. Jeg skal i hvert fald lave noget, noget, hvad hedder sådan noget, random game på et tidspunkt. Vi skal også spille spilsingerne. Ja, vi skal spille Supreme and Force Lines. Det kommer der også ud lige snart. Ej, jeg er stik gæst på en gæst! Vi har TV! Vi har TV! TV 2! Åh, hvad så? We are Aiden som står... Hvad spiser du der, Gæxi? Sådan noget skink og sådan noget. Sådan noget kedeligt, altså. Det her, ikke? Det er jalapenis. Og så er det chili. Og oksekød i strimler. Og så er det dyb pan. Jeg vil så, vi sidder totalt egoistisk og sidder og ser på os selv. Der er ingen, der er bedre end os selv, derfor så ser vi med Supreme. Som sagt, totalt egoist. Og vi skal bare snart have noget slik nu. Vi har glemt at købe slik. Vi skulle ikke sidde og game aften og så ud og købe noget guf, altså. Vi har købt drikkelse. Og Karl, står derovre, klar til at bare kværne ned i, ikke? Jeg sidder her med hjertet her. Det er fast, Benji. Og pizza. Pizza. Rotten this phase. Was it hard or not? Look at that loser. Look at that fat faggot. Gnider sin røv om min dør. I'm just sitting there watching my email, yeah? Would you please go away? Will you just look at? Just look at Benji, oh my god. You making some love? Oh no! Run, boy! Lige pænt, man! Hvor er der, er du? Åh... Åh, nu er jo det! Nu er det... Hold luk af! Vi kan lige købe sådan en skrab, det her! 100 kroner, mand, så er der lige... Du skal ikke gøre dem ind i skabet! Så bliver den ikke brændt og sådan noget. Jeg kommer ikke ud, hvis jeg er det, man skal have glad. Jeg vil Ole for helvede. Der skulle der børne ud for helvede. For helvede, jeg kan ikke få Ole ud. Kan I ikke hjælpe os med at få Ole ud af skabet? Også er det en pæne. Ole, kom ud af skabet. Det er Brian. Brian er bare Ole for helvede. Du leder efter. Det er Ole.
Denne video er sponsoreret af køle. Netto er jeg for 100 kroner. Ja. Det koster sådan jo 3 kroner. Så nu kommer det til at være 40 minutters reklamevideo. Jeg er bange for, den er for lille. Pas, mand. Pas, mand. Der er kun godt 100 kroner, så er det fint. Så sidder vi og spiller lidt Supreme Commander. Oh my god, jeg sidder og spiller Supreme Commander. Jeg sidder bare og hygger med slik og bliver fede og får bumser. Prøv lige at skjule din Skype, altså. Jeg ikke har filmet, mand. Nå, hvad er det? Måske er det for, det er godt, når man trykker på skærmen ved siden af. Jeg vil kæmpe. Sådan en kæmpe noob til Spring Commander, på det er en skov der, altså. Hvad fanden? Hvem er der smidt den der hoved på mig? Hvad for en? Hvem er der smidt den der kæmpe? Ja, der landede lige sådan en sar nede i bæret på. Godt, jeg lavede for min edder. Gekse-bøing. Så vil jeg også Birke-bøing med. Møm, hej. Møm, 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 møm. Sponsoret for penge. Ja, det er ikke den der i min, den der. Nej, det er den nye af dem. Ja. Jeg har lånt det gæk, så strømte vi blive min brændt sammen med på den dag, der var godt nok noget pis, altså. Du er stor og hygger dig med en sponsorpakke. Jeg sidder og hygger mig her. Åh, kaffe lukker dig. Vi lige sidder og vundet et spil eller Spring Commander der. Ja, jeg er ikke sammen nu. Vi er mere professionelle, det skal du tænke på. Og det er min kameralys, fordi det er også der har lort kamera, skal have noget lys. Jeg håber faktisk lyd. Jeg ved ikke, om lyset er godt på det her, men det må man håbe. Det er jo egentlig bare til at filme udenfor. Den lyser også her. Den lyser over det hele. Det er så smart. Sådan der. Faktisk så lyser den ikke ind i bjælken, eller hvad den hedder, stangen. Ja, man skal jo knive rundt om pæren, ikke? Ja. Hold da, nu bliver der hold da kæft, kaffe. Der var min Skype, det var da utrolig uheldigt. Det var da noget her pis. Så sidder vi lige og chill det klokken snakke 3. Kan man ikke bygge nogle af de der og heavy? Gekseboing, jeg sidder og spiller Spring Commander, jeg sidder lige og slapper lidt af, og vi har lagt noget Gekspin Gaming op på, eller Gekspin Gaming kanal intro op på kanalen. Yes, look at that, look at that, it's very beautiful. Du sidder bare chill lidt, så slapper af, det skal ikke så meget. Tror ikke, det sker mere i dag, jeg tror også, det er nok. Jeg ved faktisk ikke, om vi filmer det i morgen. Ej, den er næsten løbet så op for strøm. Shit, man! Shit, man, Benji, just look at, look at the power, det kan jeg altså ikke tage linsen og så kigge. Pisse mig. Det giver ikke nogen mening. Gexi! Gexi, look at! Look at! Hvad er klokken nu, Gexi? Skal vi hjem? 6? 6, eller 6. Nu skal vi, jeg skal hjem. Skal jeg komme hjem? Nu skal jeg bade. Skal du bade, når du kommer hjem? Nej. Jeg håber, I nød den her vlog her. Selvom det måske var lidt extreme boring. Kort. Tøn. Jeg ved det ikke. Vi ses meget snart. Okay. Nej, det er jo min kanal. Vi ses også på Gekspin. Nogle af. Ja, hej hej.